vil tale lidt om heste. Ja, vi har lavet et program, som vi har sendt ud På YouTube. ja. Der hedder Josefine og Sofia, der taler om dyr. Altså Josefine og så OG, nej, mellemrum, og så OG, og så mellemrum SOFIA, mellemrum DER, mellemrum TALER, og så mellemrum OM, så mellemrum DYR. Ja. Hey, skal vi lige sende dem over til plakaten herovre? Nå, det gør vi senere i den her video, så. Ja. Jeg går til ridning. Og jeg går til cheerleading. Og Vi elsker heste. Det er en af vores yndlingsdyr. Ja, det er det. Vi elsker os alle dyr. Ja. Og hvad skal vi starte med? Vi kan starte med nogle af dem ude fra min rideskole. Skal vi det? Eller skal vi starte med, hvad heste de er på? Eller vilde heste. Vi starter med vilde heste. Okay. Vi starter med vilde heste. De lever jo i flok. Og man skal faktisk passe på dem, fordi at hvis de ikke gjorde noget for miljøet, altså naturen, så er vi ved at udrydde dem, og det er vi ikke. Nej, og altså heste, de har levet i mange år, og altså de har levet. Altså, nogle af de er rigtig, rigtig onde ved heste, og vi er nogle af dem, der er søde ved heste, jo. Ja. Vi skal lade dem ikke ud, hvis nu vi falder af dem, eller sådan noget, fordi eller de ikke gør, hvad vi siger. Vi siger bare, Ja, og det er jo heller ikke deres skyld. De ved jo overhovedet ikke, hvad vi ikke vil have, og hvad vi vil have. Og de er bare vant til at løbe frit i naturen. Nogle gange. Ja. Nogle er sådan rigtig tamme, nogle er sådan lidt vilde, nogle er sådan midt imellem. Skal jeg lige sende jer herover til plakaten? Ja. Ja. Se, her er magen og manken. Og her er ørerne, som I godt ved. Og halen, som I også godt ved. Og her er hovene. Og det her, det er sådan noget hår. Lige her ved hovene lige over. Det må man godt løfte i. Det gør ikke særlig ondt, når man lige løfter sådan lidt for at rense hove nedenunder. Og det her, det er mulen. Og det er deres mund. Ja, altså og kæbe her. Og I kan også se lidt her. De har tøjler på. Lige komme lidt tættere på. Tøjlerne, de plejer faktisk også lige at have sådan en lille snor lige her. Og det gør, hvis nu du er ved at falde af, så må du godt lige holde lidt ved håret det hernede. Ikke så meget heroppe, men helst hernede. Hvis du rider uden sadel og sådan noget. Ja, skal vi til at sætte jer tilbage? Ja. Så er vi tilbage. Ja. Hvor kom vi fra? Vi skal også lige snakke lidt mere om, hvad de har på. De har en sadel, der skal være... Den skal sidde heroppe, hvor nakken den starter. Der skal... Det der er det forreste. Den skal sidde der, hvor nakken den starter. Det skal den helst i hvert fald. Hvis man rider med sadel.
kan vi ikke tale mere Nej, om det. Så nej. vi siger farvel. Og Farvel. vi ses måske en anden gang. Ja, vi ses.